Mit navn er Katrine Nissen. Jeg arbejder som psykolog i Aalborg Centrum. Jeg elsker mit arbejde og har arbejdet som psykolog siden 2010. På køreturen til arbejde forbereder jeg mig mentalt, så jeg er fuldt ud til stede for mine klienter. I min klinik hjælper jeg unge og voksne. Jeg sætter en ære i at skabe hyggelige og rolige omgivelser, så man kan føle sig tryg, når man kommer her hos mig. Her er tid til det, der betyder noget for klienten. Hej, velkommen til. Tak. Katrine Nissen, kom indenfor. Hos mig bliver du mødt med varme, forståelse og en tryg atmosfære. Jeg har mange års erfaring med at støtte folk igennem stress, angst, depression, studiekriser, ledighedsproblematikker, sygdom og andre store livskriser. Uanset hvad du kæmper med, så er du ikke alene, og du behøver ikke at finde vejen selv. Jeg lytter, hjælper og guider dig med at finde de forandringer, der er rigtige for dig. Og du er rigtig velkommen her hos mig.